Jeg vil vise, hvordan man kan lave regression i GeoGebra, specielt lineær regression. Det handler altså om at finde den bedste rette linje, der passer med nogle punkter. Når jeg starter GeoGebra, ser det cirka sådan her ud. Du kan se, der er en tegneblok her, et koordinatsystem, og så er der et algebra-vindue. Men jeg vil gerne indtaste nogle x- og y-værdier, så jeg har brug for et regneark. Så jeg går op i vis, og så klikker jeg regneark-vinduet frem. Det kommer her. Det kan jeg gøre lidt større. Så vil jeg indtaste mine x-værdier i kolonne A og mine y-værdier i kolonne B. Jeg gør det lige lidt større her. X skal betegne antal personer, og jeg trykker enter, og y skal betegne signaltiden. Forestiller mig, at jeg har lavet en måling med nogle personer, der trykker hinanden i hånden, og så ser jeg, hvor lang tid er det her signal med håndtrykkene undervejs. Og så indtaster jeg. Læg mærke til, at jeg bruger decimal punktum og ikke decimal komma. Så er alle data tastet ind. Og jeg vil starte med at vise, hvordan man manuelt selv kan prøve at finde den bedste rette linje. Så jeg vil starte med at få plottet punkterne her over i koordinatsystemet. Jeg markerer lige de to kolonner. Jeg markerer kun tallene. Og højreklikker. Og vælger lav liste af punkter. Så kommer der herover i algebra-vinduet en liste af punkter. Og jeg kan se faktisk her i koordinatsystemet, kan jeg også godt se lidt. Jeg trækker lige regnearket lidt væk. Jeg skal bruge det lige her nu. Jeg kan godt se nogle enkelte af punkterne, men jeg er nødt til lige at ændre lidt i koordinatsystemet for at kunne se alle punkter. Så jeg klikker her i tegneblokken, og så vælger jeg flyt tegnefladen. Så kan jeg nemlig flytte mit koordinatsystem. Og jeg kan hive hernede i aksen. Jeg kan se, om man skal gøre det her. Kan jeg hive, og så kan jeg se alle punkterne. Sådan. Så vil jeg gerne have navnene væk, altså A, B, C, D, E. Ja, jeg går lige over i algebra-vinduet, og så markerer jeg det øverste punkt. Og så holder jeg shift-tasten nede og klikker på det nederste punkt, så de er alle sammen valgt. Og så højreklikker jeg og vælger egenskaber. Og så vælger jeg der, hvor der står vis navn, der klikker jeg væk her. Så kan jeg se, at punkterne står alene tilbage. Sådan. Så har jeg punktplottet. Nu skal jeg så prøve at tegne en linje, som passer bedst muligt med alle punkterne. Jeg kan ikke bare tegne en linje, der går igennem det første og det sidste punkt. Så passer den jo kun godt med de to punkter. Den skal passe godt med alle punkterne. For at kunne eksperimentere lidt med linjen, så laver jeg nogle skyder. Så jeg går lige ind her og finder skyderikonet. Og så sætter jeg en skyder her, som skal variere hældningskoefficienten af. Og jeg kan se, at hældningen er positiv, så jeg behøver ikke nogen negative værdier. Her har jeg mindsteværdien, og den største værdien er 5. Og tilvæksten er 0,1, den skal nok 0,01, så kan jeg nemlig variere med en hundrededel af gangen. Anvend. Og så laver jeg en skyder mere ved siden af, så jeg også kan variere B, altså begyndelsesværdien, og den skal også have tilvæksten 0,01, altså en hundrededel af gangen. Sådan. Så mangler jeg bare at få tegnet linjen. Og så skriver jeg regneforskriften her nederst, hvor der står input i inputfeltet. Regneforskriften, den hedder jo y lige med a gange x plus b. Så tager den nemlig hele tiden og ser, jamen, hvilken værdi har a. Den har den værdi, der står heroppe. Og hvilken værdi har b. Den har hele tiden den værdi, der står på b-skyderen. Så nu trykker jeg altså enter. Så hvis jeg nu
varierer på skyderne, så varierer jeg også på linjen. Og jeg kan selvfølgelig gøre det her på skyderen, og jeg kan også gøre det med piletasterne, for så kan det faktisk blive lidt mere fint, så kan jeg variere en hundrededel af gangen. Så nu går jeg herover i A-skyderen H. Så jeg lige husker at trykke på pilen her, og så her. Og så kan jeg jo lige prøve med piletasten. Nu trykker jeg på piletasten frem, så ændrer den sig med en hundrededel af gangen. Og på den måde kan jeg fedte mig lidt frem til, hvad for en linje, der ligger tættest muligt på punkterne. Og det kan sådan set være fint nok, men GeoGebra har også en funktionalitet, så den automatisk kan beregne, hvilken linje, der passer matematisk set bedst til alle punkterne. Og det vil jeg så vise, hvordan man kan gøre nu. Men her har jeg altså nu fundet sådan på en manuel måde, at den linje, der har hældningen 0,25 og begyndelsesværdien 0,83, den passer i hvert fald nogenlunde med mine punkter. Så der har jeg så en regneforskrift. Jeg kan også lige få den frem her, hvis jeg siger egenskaber og vis navn og værdi. Sådan. Så har jeg nemlig, så får jeg regneforskriften frem her. Ikke? Y er lige med 0,25x plus 0,83. Ja, men lad mig nu prøve at se på den mere automatiske måde. Jeg går tilbage til regnearket, og jeg markerer tallene uden overskrifter. Og så går jeg over og kigger på de her funktioner. Og der er en af dem, der hedder enkeltvariabelanalyse. Men jeg klikker altså på den lille pil nedad, der er lige ved siden af. Fordi der gemmer sig nogle flere funktioner herinde. Og det, jeg skal have fat i, det er den, der hedder to variable regressionsanalyse. Jeg har jo to variable, x og y. Og jeg kan se, det er mine tal. Og så beder jeg om at analysere. Så kommer der et punktplot frem, som ligner det, jeg havde før. Men i stedet for selv at skulle til at tegne en linje nu, så kan jeg her gå ned i regressionsmodel og bede om at få tegnet en lineær model. Jeg kan også vælge andre typer modeller, men nu synes jeg, at punkterne ligger næsten på en ret linje, så jeg tror på, at en lineær funktion kan beskrive sammenhæng mellem punkterne her. Så får jeg tegnet den matematisk set bedste rette linje, der passer med alle punkterne. Og det ser ud som om, den ikke går igennem med et eneste af punkterne, men det er sådan set også okay, fordi i gennemsnit passer den med dem alle sammen. Og regneforskriften, den får jeg også serveret. Den står hernede. I kan se, det er ikke helt ved siden af den regneforskrift, jeg fandt ved selv at skrue lidt på A og B. Så nu har jeg altså en regressionsmodel. Jeg kan lige vise, hvordan jeg også kan få et mål for, hvor god modellen er. Hvis jeg går ind her og trykker på vis statistik, så kommer der en hel masse tal op her, og jeg vil ikke forklare dem alle sammen, men det næst sidste af dem, der hvor der står R square, altså R i anden, det tal her er et mål for, hvor godt modellen passer med data. Og jo bedre modellen passer, jo tættere er tallet på 1. Og det her tal, det er meget tæt på at være 1, 0,9933. Det er meget tæt på 1. Så det er faktisk en vældig god beskrivelse af data, den her lineære model. Ja, det var lidt om regression i GeoGebra.